Ja, nu kigger jeg på klokken, og klokken den er 15.00, og jeg er rigtig glad for at byde jer alle sammen velkommen til de her 45 minutter, der skal handle om ledelse og organisatorisk resiliens. Mit navn er Anders Bager, og jeg er organisationskonsulent ved Kronprins Frederiks Center for Offentlig Ledelse. Og med mig i dag, der har jeg Lotte Bøgh Andersen og Line Vilsted. Velkommen til. Lotte, du arbejder også ved Kronprins Frederiks Center for Offentlig Ledelse og er professor og centerleder i centret. Du har mange år forsket og undervist i offentlig ledelse. Og så skal det jo lige siges, at det her center, det er et tværdisciplinært center, der ligger på Institut for Statskundskab på Aarhus BSS ved Aarhus Universitet. Og så er der også dig, Line. Velkommen til. Line, du er chefkonsulent og erhvervspsykolog ved koncern HR Udvikling i Region Midtjylland. Og Line, du har en del år arbejdet med medarbejdere, ledere og afdelinger i Region Midtjylland i forhold til at styrke den organisatoriske resiliens. Og derudover så skal det også siges, at du er medforfatter til bogen Den Resiliente Organisation. Jeg er glad for at have jer to med som et team i dag, der både har en teoretisk, men også praksisviden ind i det her felt, men måske et lidt forskelligt erfaringsgrundlag. Det kommer vi nok også ind på senere. Så skal jeg sige til jer, der sidder ude bag skærmene, eller hvor I nu sidder, at I er meget velkommen til at stille spørgsmål til os i dag. Det kan man gøre på en sms-service, og man sender simpelthen bare en sms til nummeret 92 45 21 23. Nu skal man ikke sidde og stresse over at skrive det nummer ned, fordi det kommer også op på skærmen. Så I må meget gerne sende det, og så får jeg det ind på en iPad her, så skal jeg nok videreformidle de spørgsmål, der kommer. Se, Line, jeg godt tænke mig at vende mig mod dig først, fordi at i dit arbejde, så er du særlig optaget af det her begreb omkring resiliens og organisatorisk resiliens. Jeg tænker, at vi skal starte der, for det er sådan lidt sådan et fremmed ord. Så hvad skal vi forstå, når vi hører ordet, eller ordene organisatorisk resiliens? Ja, og resiliens er jo faktisk ikke et super godt dansk ord. Men der er simpelthen mangel på et dansk ord, der beskriver den samme grad af fleksibilitet, som ligger i ordet resilience på engelsk. Det betyder egentlig bounce back, det er i hvert fald det, man tit bruger i den engelske litteratur. Og inden for fysikkens verden, der bruger man ordet resiliens til at beskrive det, at hvis man trækker i noget gummi eller trækker i en fjeder, så vender den tilbage til sin oprindelige form. Så det der med bounce back, det er det, man bruger til at sige, at det er det, resiliens betyder. Men når det kommer til resiliens hos personer, arbejdsfællesskaber og organisationer, så handler det ikke om at bare vende tilbage. Altså så betyder resiliens det, at vi møder udfordringer og formår at være i dem og håndtere dem på en måde, så vi lærer af dem og bliver bedre i stand til at håndtere fremtidige udfordringer. Så der sker altså en læring. Og når vi så kommer til organisatorisk resiliens, som er det, vi har beskæftiget os med, så handler det om, at ikke at komme tilbage, men det, at organisationen kommer igen og er i stand til at realisere målsætningerne under de her drastiske forandringer. Og det kan jo så godt betyde, at der er noget, man må ændre for fortsat at kunne realisere målsætningen. Det kan være ændringer i arbejdsgange og sådan nogle ting. Altså det er ikke sådan, at man kommer tilbage i nøjagtig samme form? Nej. Nødvendigvis, hvis man skal... Nej, altså på individniveau, der kan du godt opleve på det personlige plan og have været igennem en stressperiode, og du finder tilbage til dig selv. Men hvis det skal være resilient, så har du også lært noget af processen, som gør dig bedre i stand til at håndtere næste gang, du møder en stressende periode i dit liv. Ja. Så nej, man kommer ikke tilbage, man kommer egentlig styrket igen. Men dermed ikke sagt, at resiliens betyder robust, fordi at der ligger meget mere fleksibilitet i begrebet resilience. Så derfor så kan vi ikke oversætte det med robusthed. Det handler ikke om at være stærk. Så det er ikke bare for sjov, at vi er kommet med lidt fremover, at kalde det resiliens og ikke bare robusthed? Nej, det er simpelthen noget andet end robusthed. Ja. Og det ligger jo næsten underliggende, at grunden til, at vi snakker om det her resiliensbegreb, det er jo fordi vi har stået og står stadigvæk i en coronakrise. Kan du sige lidt om det? Hvorfor det er særlig relevant at snakke om? Ja, altså man kan sige, nu har jeg jo beskæftiget mig med resiliens på arbejdsfællesskab-niveau, organisationsniveau i en del år. Og det er fordi i de fleste offentlige organisationer, både i kommuner og regioner, der vil man kunne genkende til, at hverdagen er i stigende grad omskiftelig
præget af forskellige former for forandringer, ting, der skal implementeres, og så ligesom man troede, man havde luret det, så er det noget nyt, man skal orientere sig imod. Så resiliens har egentlig i nogle år, hvad kan man sige, vækket stigende opmærksomhed her i Danmark, og også internationalt. Men her under corona, der er det klart, at der kommer der simpelthen sådan en drastisk forandring, en krise, som gør, at det er særlig relevant, og derfor også mange, der begynder at få øjnene op for begrebet resiliens. Ja. Ja. Nu fik vi fundet lidt ud af, hvad der ligger i selve begrebet organisatorisk resiliens. Så vender jeg mod dig, Lotte, fordi du kigger lidt mere ind i, hvad er det lederne ude i organisationen kan gøre for at styrke den her organisatoriske resiliens, og hvad er det, hvad kan de offentlige ledere egentlig gøre? Ja, det er jo faktisk noget, vi har gjort sammen, Line og jeg, sammen med Clara Lund, som er fra Statskundskab, også ledelsescenteret, og så Heidi Salmonsen, som også er i ledelsescenteret, derudover nede på virksomhedsledelse. Vi har simpelthen fået lov til at bruge den anledning, som der ligger i covid-krisen, til at blive ligesom endnu bedre til at forstå, hvad det er, offentlige ledere især gør for at styrke den organisatoriske resiliens. Og Randers Kommune er jo ekstra relevant, fordi at de jo både har haft den samme krise, som alle vi andre har haft, og jo også havde en TV2-dokumentar på ældreområdet. Og hvordan sikrer man i virkeligheden, at organisationen kommer igen i forhold til at realisere målsætningerne, når man har sådan i virkeligheden en dobbelt krise? Så vi har fået lov til at tale med en masse modige ledere og dygtige medarbejdere i Randers Kommune, for netop at finde ud af, hvad kan man ledelsesmæssigt gøre for at styrke den organisatoriske resiliens. Og man kan ligesom sammenfatte det, som vi har fundet ud af, med fire R. Og i virkeligheden er det jo lidt tilfældigt, men stadigvæk nemmere at huske, at når at vi kigger på, hvad er det, man ledelsesmæssigt kan gøre for at fremme den her evne til at komme igen under drastiske forandringer, så er det både noget med at sætte rammerne, men også at facilitere, at man får en refleksion. Relationerne betyder også rigtig meget, fordi ledelse handler jo netop om at skabe resultater, ikke alene, men sammen med og via andre. Og ledelse handler også om at sætte retning, fordi hvis vi ikke ved, hvor vi skal hen, så kan man jo ikke lykkes med ledelse. Og det, som vi sammen med både ledere og medarbejdere i Randers Kommune har fundet ud af at systematisere sig simpelthen omkring de her fire R, som vi jo nu kommer til at gå i dybden med, Line og jeg. Og vi har faktisk også fået mulighed for at diskutere den med rigtig mange af jer, som jeg også forhåbentlig er med nu her, ledere og medarbejdere i offentlige organisationer, måske også nogle private organisationer. Fordi det er jo ikke kun covid-krisen, hvor det er relevant ledelsesmæssigt at kunne fremme den organisatoriske resiliens. Det er jo sådan set under alle former for forandringer, drastiske og mindre drastiske. Så jeg er jo også selv leder, så jeg er allerede begyndt at bruge det. Det første er, det handler jo om rammesætning. Så lad os lige få den næste lille rekvisit med. Og rammesætning, det handler jo fra ledelsesmæssig side om at være meget tydelig om, hvad det er for nogle betingelser inden for hvilke, at man opnår de her målsætninger. Fordi som du også sagde, Line, så er det jo faktisk nogle gange under nye betingelser. Og det skal jeg da love for, at det har været i de sidste halvandet år. Når vi taler rammesætning, så er det jo ikke kun det der med at få nogle sundhedsfaglige retningslinjer og regler, men det er også alle de andre rammer, også de organisatoriske rammer. Så hvis man kigger på den her, så er det jo både noget med at sige, jamen, det handler for ledelsen om at være meget tydelig på, jamen, hvad er det for en bane, vi spiller på? Hvor er kritstregen placeret henne? Men også, hvad det er for nogle spilleregler? Sådan set, både dem, der er skrevet ned, og også de usagte. Vi har fundet noget rigtig spændende, jeg synes jeg i hvert fald, i vores undersøgelse i samarbejde med Randers Kommune. Fordi under normale omstændigheder, når vi taler rammesætning, det er jo ikke noget nyt, det gør man jo også og gjorde før covid-krisen, men under normale omstændigheder, så sker det tit i sådan i virkeligheden en blanding mellem, at lederne, de formelle ledere, er sådan ledere med et stort L, og medarbejderne også har selvorganisering. Men det vi ser,
det er, at man ligesom rykker ud til siderne i det kontinuum, der ligesom går fra, at det er medarbejderne, der selv organiserer, til at det er lederne, som står på en helt stor ølkasse. Så vi ser både nogle ledere, der virkelig er meget, meget tydelige i deres rammesætning, virkelig er det, vi kalder ledercentriske. Men vi ser også, især i de organisationer, hvor medarbejderne har været hjemsendt, nogle medarbejdere, som også formår at selvorganisere rammerne, således at de kommer til at lykkes til gavn for borgerne og samfundet, når vi er i den offentlige sektor. Så både noget, vi kender, men bestemt også noget, som giver os nogle helt nye indsigter om, hvordan man lykkes med ledelse, der er meget tydelig i forhold til betingelserne for at lykkes med ledelse. Lykkes med at sætte retning og skabe resultater sammen med og vi andre. Ja, og lige nu vender jeg mig lidt over mod dig, fordi jeg godt tænker mig, nu samler jeg lidt op på det, du sagde, Lotte, det her med rammesætning og det, som man som leder kan gøre. Det handler om at fastlægge og påvirke og tydeliggøre de rammer, opgaveløsningen har under perioder, hvor der er drastiske forandringer. Så godt tænker mig at spørge dig, hvordan ser du den ledelsesmæssige rammesætning ude i regionen og de steder, du er? Jamen det, jeg kunne se, det er, at især i starten, så rykkede lederne i retning af ledercentrisme. De blev ledere med stort L, tog nogle hurtige beslutninger, og det var egentlig også med begrundelsen i, at det skulle gå hurtigt. Medarbejderne skulle vide, hvordan navigerer i det her, og nogle gange så vi jo retningslinjer, de ændrede sig på altså, i flere gange i løbet af en dag, ikke? Og der var det hurtigt og godt, at lederne gik ind og sagde, at det er sådan her, vi tolker det, og det er sådan her, vi gør nu. Jeg har jeres ryg. Det, jeg så har kunne se, det er, at som tiden er gået, så er der nogle ledere, der siger til mig, altså den måde, jeg normalt bedriver ledelse på, der ønsker jeg faktisk ikke at være den udgave, hvor jeg træffer beslutningerne og træder i karakter som leder. Vi er egentlig mere vant til hos os og være mere selvorganiserende i den retning af det her kontinuum. Og dem, der ved mest om opgaveløsningen, eller har fingrene i bolledejen, som man også kunne sige, det er dem, der er tættest på opgaveløsningen. Så de har skulle vende sig til at handle lidt langsommere. Men det, der er så interessant, det er, at medarbejderne, de faktisk har efterspurgt, at lederne tog nogle beslutninger. Så de, hvad kan man sige, de skal også lige vende sig til, at lederne ikke træder i karakter så på samme vis. Så måske ser vi ind i en periode, hvor det skal være lidt mere balanceret igen. Ja, fordi det virker som om, at vi har været meget ude i ekstremerne. På den måde, både det, som du siger, Lotte, og det, som du siger, Line, at enten så har det været meget lederen, der har været på, og siger, at jeg tolker det på den eller den måde, og så har det faktisk været også det andet ekstreme tilfælde. Det kan være, at man skal bevæge sig ind mod midten. Ja. Men man skal jo virkelig kunne mestre hele spektret, og så skal man jo især kunne også vurdere, hvad der passer i en given situation. Fordi det er sådan med ledelsen, at der er ikke sådan one size fits all. Så jeg håber, at i virkeligheden, man tager det med sig, som du siger, og vurderer i situationen. Ja. Hvordan skaber vi bedst mulig værdi her? Ja, men altså, vi ser også nogle eksempler på, der har været nogle steder i regionen, hvor at man faktisk har været nødt til at sige, vi ved faktisk ikke, hvad der er det bedste at gøre, og egentlig sætte det traditionelle ledelseshierarki lidt mere fri. Og jeg tror også, at når vi kommer forbi de hurtige løsningers vigtighed, altså når vi går forbi det, så er der behov for, at vi igen sætter fokus på altså mere tillid og kreativ idéløsning og sådan noget, for det er jo der kreativitet og innovation, det blomster, det er jo, når der er nogle ting, der bliver sat fri. Ja. Se, nu var det sådan, at jeg var, sådan er det altid, når man er ordstyr, så kan man vælge at brage lidt, så jeg fik lov til at stille mit eget spørgsmål først, så jeg skal bare lige sige til dem, der ser med derude, at I må meget gerne stille spørgsmål, så kommer de jo ind på den her iPad, og jeg har fået at vide, at man kan se, hvad for et nummer, man skal skrive til. Så det må I meget gerne, så skal jeg nok videreformidle de spørgsmål. Men så tænker jeg, at vi skal prøve at bevæge os videre til det næste er. Og jeg handler, har nemlig også en. Og du har nemlig også en med, ja. Og det handler om at facilitere refleksioner. Ja. Så Line, kan du ikke sige noget om, hvad er det, lederne skal gøre, når vi kommer til DR? Ja, og der ved jeg ikke, om man kan se det derhjemme, men det er jo en gruppe mennesker her, der står i en rundkreds, lidt hvad man kunne kalde en huddle, med et spørgsmål i midten. Når ledere reflekterer refleksion,
eller faciliterer refleksion, så handler det om, at de får, skaber anledninger til, at medarbejdere kan samlekoble deres oplevelser, og at man kan tage nogle fælles koordinerede beslutninger på, hvordan gør vi. Man kan sige, det at reflektere sådan personligt og vurdere sin situation, det er vigtigt på det individniveauet, men det er også rigtig vigtigt, når vi taler arbejdsfællesskabsniveau og for at kunne leve op til målsætningerne. Det er hele tiden at holde beslutninger op imod målsætninger. Men jeg vil faktisk godt lige tage jer derhjemme, eller på arbejde, eller hvor I nu befinder jer, med på sådan en lille eksperiment, hvor I skal bruge jeres fantasi lidt. Så prøv at forestille dig, at du er sygeplejerske, ung sygeplejerske, på en sengeafdeling. Du har fået en introduktion til, hvad der er godt at komme omkring i forhold til den enkelte patient, altså hvordan leverer man god pleje. Men så kom covid med en travl hverdag, måske også med ændrede arbejdsgange i forhold til værnemidler og sådan nogle ting. Der var nogle ting, der ændrede sig samtidig med, at du skulle lære, hvordan gør vi her hos os. Når du kigger på dine ældre og mere erfarne kollegaer, så kan du se, at de har rigtig travlt, fordi de har måske de lidt mere komplekse patienter, så du får ikke rigtig spurgt dem med i forhold til, hvordan gør jeg lige det her. Så den der sparring og prioritering, det får du ikke rigtig gjort som helt ny i job. Og du går hjem med måske en følelse af, at jeg har ikke gjort mit arbejde godt nok. Det viser lidt eksemplet på, hvorfor det er vigtigt at flytte et prioriteringsansvar fra den enkelte til fællesskabets skuldre. Og det er det, sådan en her huddle her, den kan. Formålet med sådan en huddle, eller stop up, eller time out, eller hvad man vil kalde det, det er at få et fælles overblik over situationen, få prioriteret fælles, hvad er vigtigt, at vi gør nu, og så få koordineret handlingen. Så det er egentlig den opskrift, man kan bruge. Altså man kan egentlig bare have sådan et action card, hvor man skriver overblik, prioritering og koordineret handling. Og så nu tilbage til eksemplet, fordi hvis man gør det, så er det også nemmere som ny at sige, jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan jeg skal prioritere. Jeg har fået god instruktion til, hvad der er godt at komme omkring for at levere god pleje, men fordi at nogle af vores kollegaer på dagen måske er blevet isoleret på grund af covid eller et almindeligt sygdom, så har vi ekstra travlt i dag. Så derved flytter man prioriteringsansvaret fra den enkelte til fællesskabets skuldre. Og det kan lyde lidt banalt, men det man går hjem med i stedet for, det er i stedet for at sige, jeg har ikke gjort det godt nok i dag, så går man måske hjem med, vi prioriterede i fællesskab at nå de vigtigste opgaver omkring patienterne ud fra de vilkår, der var i dag. Og sådan en form for huddle eller time-out, den skal ikke tage særlig lang tid. Det behøver den ikke at gøre. Det kan være 3-5 minutter. Jeg beskriver samtidig i den resiliente organisation bogen, at huddle, det kalder jeg sådan den faste, aftalte struktur. Det kan være, når vi har set, hvordan dagen ser ud. Det kan også være omkring middagstid i starten af en arbejdsdag. Det er forskellige tidspunkter, hvor time-outen, det er lidt ligesom en håndboldkamp, hvor lige pludselig så er det så travlt, at vi lukker os omkring os selv og bare kører derudad, men glemmer at få øje på hinanden og glemmer at se, hvilke kollegaer har brug for hjælp. Så den anden del, det er sådan mere time-outen, men indholdet er i princippet det samme. Fælles overblik, fælles prioritering og koordineret handling. Og desuden så bliver jeg også støttet af resiliensforskningen, som har undersøgt det her med kriseberedskab og sådan noget. Hvor vigtigt det er, at vi har sådan noget, der hedder en shared situation awareness, at vi får et fælles blik på en situation for at kunne handle godt på den. Ja, nu er jeg jo sådan en, der ofte sidder hjemme foran skærm og følger med i alt muligt sport, der er, så jeg kan godt lide, at du bruger de her sportsmetaforer. Det virker også som om, at altså nu ser jeg jo selv amerikansk fodbold, det er der, det kommer fra, ja, huddle. Det præcis. Er jo meget koordination af næste spil, hvad gør vi, hvem gør hvad, præcis. Hvad er det egentlig for en taktik, vi kører. Mm. Og så kan jeg godt lide, at du også siger det der med, at timeout kan jo godt
forstås lidt på en anden måde, det her med, at der er sket noget, vi skal forholde os til. Ja. Altså, i en håndboldkamp, det går rigtig dårligt, de scorer hele tiden fra venstrefløj, så hvad er det, vi skal gøre nu? Så de kan sådan set godt, hvis jeg forstår det rigtigt, bruges på lidt forskellige måder, de her anledninger. Jeg har ret konkret trænet det med medarbejdere rundt omkring i regionen. Det kan både være administrativt, der skal have en koordineret blik på deres opgaver, når der kommer noget ind for højre, så det ikke er den samme, der hver gang siger, jamen jeg kan godt tage den. For det er ikke altid, det er den, der har mest travlt, eller mindst travlt, der tager tingene. Det handler om at være koordineret omkring det. Så kan jeg godt tænke mig at spørge lidt, hvad for en rolle spiller lederen i det her? Skal lederen selv tage initiativ til det her? Skal lederen selv være med? Hvad for en rolle spiller lederen ind i de her anledninger til at skabe refleksion? Ja, altså lederen har jo til opgave at sørge for, at det sker. At vi ikke mister overblikket. Det jeg kan se, det er, at selvom man måske har aftalt, at det gør vi, så når der er rigtig travlt, og det brænder på, så er der nogen, der godt kan finde på at køre i hamsterhjulet og faktisk nedprioritere det, selvom det kun tager de her 3-5 minutter. Men de gange og de steder, hvor man får det holdt, der siger de alle sammen, at det er med til at gøre, at man får et fællesskab omkring det, og får koordineret, hvem har mest travlt, hvor der er brug for hjælp, men også helt konkret, hvordan gør vi lige i forhold til den her situation. Så hvis medarbejderen ikke selv gør det, så tænker jeg, at det er lederen, der skal sørge for, at det sker. Og jo også gerne facilitere, fordi det kan jo også være et redskab til som leder at blive klog på situationen. Ja, fordi det er nemlig det, jeg lige vil dykke ned. Jeg måske spørge dig om det, Lotte. Altså, det her det handler jo om, hvad lederen kan gøre og skabe de her anledninger. Og så kunne jeg godt stille mig lidt kritisk og så sige, jamen, hvad nu hvis vi er på en arbejdsplads, hvor medarbejderne bare gør det af sig selv? Er det ikke også okay? Kunne det ikke også fungere? Altså, vi har undersøgt i virkeligheden både, om lederen initierer den her refleksion eller ej, og så om de deltager eller ej. Og de kan jo sådan set godt deltage uden at initiere. Men når at de hverken deltager eller initierer, så ser vi faktisk, at det sker meget mindre systematisk, end hvis lederen, som Line sagde før, sørger for, at det sker. Og når det sker mindre systematisk, så er det i hvert fald på to måder. Og den ene måde, det er, at de nye medarbejdere især, dem som ikke allerede har relationerne på plads, de kommer i mindre grad med, fordi så ringer man lige til den fysioterapeut kollega, som man har snakket sammen med i mange år, i stedet for også at huske, at dem der faktisk har allermest brug for den her refleksion, hvor at udfordringerne møder løsningerne, det er jo sådan set dem, som er nye i organisationen og måske endda på arbejdsmarkedet. Så den første dimension, hvor det bliver mindre systematisk, hvis lederne hverken initierer eller deltager, det er jo i forhold til, hvem det er. Og den anden dimension, det er jo, hvad er i virkeligheden formålet med at gøre det her? Hvad er slutmålet? Fordi organisatorisk resiliens i vores forståelse handler jo lige præcis om at komme igen i forhold til netop at nå målsætningerne. Så den der rettighed mod, at man faktisk gør det, for at blive bedre til at skabe konkret værdi for den ældre på plejecenteret, for de pårørende og den ældre sammen. Det er også noget, som vi ser i noget højere grad, når at lederen de tager initiativ til det her. Jeg ved jo godt, fordi jeg har talt med rigtig mange af jer, som bedriver ledelse, også under krisen, at I har haft rigtig, rigtig travlt. Og derfor er det sådan set også en positiv nyhed, at så længe man initierer, så behøves man ikke at deltage i alting. Jeg har lige været nede og tale med 250 rigtig dygtige ledere nede i Sønderborg Kommune og fået en rigtig masse eksempler på, hvordan at lederne har arbejdet meget systematisk med det her, men netop at sørge for, at det sker på den gode måde. For så har vi jo også medarbejdere, som faktisk, så længe at det, der i virkeligheden er skabt anledninger til det, så har medarbejderne den faglighed, der gør, at de erfarne medarbejdere faktisk får anledning til at gøre lige præcis det, du siger, Line, i forhold til at give de nye medarbejdere den her mulighed for faktisk at lave sammenkobling mellem, hvad er vores udfordring, og hvad er det for nogle løsningsmuligheder, vi har, hvad er det, vi gør, hvad er det, vi prioriterer, som du sagde før. Præcis. Ja, og så også en vigtig pointe, det er, at det handler jo ikke om kun at bare skabe et rum til at sige, hvad er situationen, vi har travlt, det er hårdt eller sådan noget. Det handler om at gå alle faserne igennem, ikke? Altså også at få prioriteret
Hvad er vigtigst, at vi når i dag, eller hvordan skal vi handle, ikke? Og så få handlet på det. Så det handler om, at det ikke kun er konstatering, men også koordinering, der skal foregå, for at det bliver til organisatorisk resiliens. Ja, så har jeg selv noteret mig det her med systematikken indover, hvis altså det, at lederen kommer med, det er også en form for systematik, også i forhold til nye medarbejdere, og så formålet. Og måske i forlængelse af det med formålet, kunne jeg tænke mig at måske bevæge mig videre til det næste er, som er det at kunne sætte en retning. Og der ved jeg, Lotte, du har en ny figur med, vi kan tage op. Hvad er det, lederne kan gøre, når i forhold til det her er med at sætte en retning, hvis man skal arbejde hen mod organisatorisk resiliens? Ja, altså retningssættende ledelsesadfærd, det er jo essentielt i al ledelse. Men i den særlige form for ledelse, der retter sig mod at skabe den her organisatoriske resiliens, der bliver det her med at vide, hvilken vej vi bevæger os, jo særlig vigtigt. Fordi at hvis vi er i en drastisk forandring, så er det vigtigt at have et holdepunkt og et hvorfor, og i virkeligheden også et fælles hvorfor. Man kan jo faktisk ikke lykkes, hvis man ikke ved, hvad man skal lykkes med. Så det her med at sætte retning, det er særligt relevant i netop drastiske forandringer. Og det er særligt relevant for og i virkeligheden at understøtte, at organisationen bliver ved med at evne at kunne komme igen, når at man får et skub i forhold til at blive med at nå målsætningerne. Og i politiske styrede organisationer, langt de fleste offentlige organisationer, der er det jo rigtig vigtigt, at den her retningssættelse, at den sker inden for den skydeskive, som politikerne, kommunalpolitikerne, regionspolitikerne, landspolitikerne har sat. Det er også rigtig vigtigt at have evnen til at kunne balancere de forskellige interessenter, altså de forskellige mennesker, brugerne, de andre borgere, selvfølgelig politikerne, de ansatte, i forhold til forskellige forståelser af, hvad er det, der er mest værdigt til at blive ønsket. Fordi retningssættelse, det handler om værdier. Værdier, det er jo netop de forståelser, vi har dybt nede i maven og helt nede i benene, ude i hjørnerne af organisationen, af, hvad det er, vi skal opnå. Hvad det er for en fremtid, vi skal bidrage til. Og når fremtiden bliver uvis, når vi har drastisk forandring, så er det særlig vigtigt, at lederen går ind og i virkeligheden med til at sætte den her retning. Det kan man gøre på mange måder. Man kan jo gøre det ved, at man tydeliggør visionen. Men man gør det jo sådan set også i dagligdagen, når at man i hverdagen kommer ud for, at forskellige værdier støder sammen. Jeg ved jo godt, at rigtig mange af jer, som ser med i dag, I har stået i nogle situationer, der har været rigtig svære, fordi hvis man for eksempel har en dement ældre dame, som har rigtig svært ved at forstå, at hun ikke kan være i fællesrummet på plejecenteret, så skal man jo i virkeligheden håndtere ledelsesmæssigt det her med, at det selvfølgelig er ønskværdigt, at hun har sin handlefrihed, men det er også ønskværdigt, at de andre beboere på det her plejecenter, at de også har en bevægelsesfrihed. Det vi ser i Randers Kommune er rigtig, rigtig interessant. Det er, at lederne er faktisk rigtig dygtige til at sætte retning. Under krisen, så sker det især i hverdagen. Når jeg alligevel siger, jeg håber, at I også kommer tilbage til også at være lidt mere abstrakte i jeres retningssættelse, så er det fordi, vi ved fra forskningen, at netop visionsledelse, det her med både at tydeliggøre, dele og fastholde en vision, det er motiverende. Motiverende og værdiskabende. Vi ved, at hvis man har en leder, som formår at dele den her vision, gerne i dialog, gerne ansigt til ansigt, så er medarbejderne mere motiveret, og så lykkes vi simpelthen bedre med de rigtig, rigtig vigtige målsætninger, der er i den offentlige sektor. Og det er jo derfor, at vi sat i verden os, der er offentlige ansatte. Ja, fordi det var noget af det, jeg sådan selv havde noteret ned under det oplæg, det her med, jamen lederen skal håndtere for eksempel modsatrettet hensyn. Det kan være handlefrihed for den enkelte, handlefrihed for fællesskabet. Og så bliver det meget konkret her under covid-19, at lederne går meget tæt på opgaveløsningen i forhold til det med, hvad er det, vi skal gøre? Går vi den eller den her vej? Og så kan du udfolde lidt det der med, hvorfor er det, at vi ikke bare skal fortsætte sådan? Altså, hvorfor skal lederne ikke, kan de ikke bare blive nede i det der meget konkrete spor, også her på bagkant?
Jamen det skal I også, kære offentlige ledere. I skal sådan set blive ved med at gøre alt det gode, I har gjort der. I skal bare også huske at ligesom forholde jer til det store hvorfor. Fordi medarbejdere er jo forskellige. Nogle går på arbejde, fordi de er motiveret af at udøve deres daglige arbejdsopgaver. Andre, det er mere de mellemliggende målsætninger, at børnene bliver gode til dansk, og at de kommer til at kunne ligesom gange og dividere, hvis vi er i folkeskolen. Men der er jo faktisk også nogle medarbejdere, som bliver rigtig motiveret af de, virkeligheden, de vigtige mål for det store fællesskab. At vi faktisk også i næste generation har demokratisk dannede samfundsborgere. Og der kan jo godt være en folkeskolelærer, som går på arbejde for at understøtte demokratisk dannede samfundsborgere. En, der gør det for, at børnene ligesom skal være dygtige til at læse og skrive. Og så også en, som bare nyder opgaveløsningen i samvær med børnene. Så man kan sige, at man skal ikke holde op med noget. Man skal bare også ligesom mestre hele paletten. Vi ved også, at medarbejderne ser noget mindre af den her retningssættende ledelse, end lederne selv tænker, de sender afsted. Og vi ved også, at nu røber jeg noget, som er helt et fælles projekt af vores, Anders. Vi ved også, at det faktisk ser ud til at være lykkeligt, i hvert fald nogle organisationer, med at være en mere tydelig retningssættende leder, herunder krisen Sejlænderen har spidset til. Så glæder jeg til endnu mere forskning i fremtiden om det her spændende emne. Det er vigtigt i kriser, det er også vigtigt i hverdagen at kunne hele paletten. Og det vil vi glæde os til, Lotte. Nu kigger jeg lige over på dig lige inden vi går videre til det sidste. Mm. Skal jeg lige, lige give dig muligheden, hvis du har andre eksempler, fordi jeg synes, det er ret spændende det her med, at man som leder har her under de her forandringer skulle håndtere de her modsatrettede hensyn. Jeg bare høre, om du havde andre eksempler på det i det arbejde, du har været med til. De typiske eksempler, det er nok det der med, at der kommer nogle retningslinjer, som vi ved, vi skal følge, og så er der det faglige skøn, som nogle gange siger noget andet. Og der, hvor at lederne har haft svært ved at kunne sige helt konkret, altså hvis vi igen taler om det her spektrum mellem det er sådan helt den konkrete retningssætning, gående mod den mere sådan visionære i forhold til vores ønskværdige fremtider, hvis man som leder faktisk har haft svært ved at sætte ord på den del, den konkrete del, så tror jeg, det er vigtigt at sige det. Altså at sige, her er jeg faktisk i tvivl om, hvad der er det rigtige at gøre, fordi jeg kan godt høre i forhold til jeres faglige skøn, der er sådan og sådan. Men også at sige, men jeg har tillid til jeres faglige vurderinger, og jeg har jeres ryg. Ja. Det er også en måde at sætte retning på, ret konkret. Mm. Og så vil jeg sige, så tror jeg, at pointen, ligesom den var med rammesætningen, det er at se det her som et spektrum, hvor at du skal tage et bevidst valg om i forhold til situationen, hvor hen vil jeg lægge min retningssætning nu. Ja. Jeg tænker, at vi skal prøve at bevæge os videre til det sidste R, som handler om relationer og hvordan man kan understøtte dem. Så vi har selvfølgelig også den sidste lille figur til det. Line, kan du prøve at sige noget om, hvad er det, lederen skal gøre for at understøtte relationer? Ja, og hvis I ikke kan se det helt, så er det nogen, der er på et holdfoto. For ligesom at tydeliggøre, at det sker ikke af sig selv, det her holdfoto. Der er faktisk nogen, der skal orkestrere det, eller understøtte, at det sker. Og på samme vis med det her med relationsunderstøttelse, så sker det ikke af sig selv. Og fordi at vilkårene omkring vores samarbejde har været ændret her under covid, der har været personale møder, vi ikke har kunne holde fysisk. Det kan være, at vi ikke har kunne spise frokost sammen fysisk. Der har været rigtig mange, der har været hjemsendte. Det betyder, at der er kommet lidt, hvad kan man sige, måske er man blevet relationstostig. Og faktisk noget af det, at vi også kan se på de arbejdspladser, jeg kommer, det er, at nogle gange kan det gå lidt skævt imellem nogle grupper af teams eller grupper af medarbejdere. Altså der kan blive sådan lidt os og dem, fordi man ikke får jævnligt korrigeret ens forståelse af de andre. Så når at du som leder relationsunderstøtter, så er du med til at sætte fokus på gode relationer mellem kolleger, men også i forhold til brugere eller borgere, at der er nogle gode relationer der.
Så kan man sige, i forhold til organisatorisk resiliens, så når kollegaer samarbejder godt og hjælper og støtter hinanden, så udvider det egentlig den enkeltes kapacitet, og det udvider også arbejdsfællesskabs kapacitet til at håndtere svære situationer. Så der er noget i litteraturen i resiliens, man kalder broaden and build, og det går på, at positive følelser, positive relationer, udvider egentlig det, vi kan klare. De udvider vores tanke og vores handlerepertoire. Så når at vi står i en svær situation, og vi har det godt sammen, jamen, så får vi simpelthen kommer i tanke om flere idéer, og vi får også et større repertoire af handlemuligheder. Så det er en rigtig vigtig ledelseshandling at sætte fokus på. Jeg har selv konkret været med til at træne i akutafdelingen i Horsens, hvor at man kan sige, det er ret uforudsigeligt i en akutafdeling, hvordan patientindtaget er. Altså, man kan ikke forudsige, hvem der kommer, hvad de kommer med, så det er uforudsigeligt. Og der er det rigtig vigtigt, at koordinationen fungerer godt, altså akutkoordination. Dem, der sørger for at kigge på indtaget, og dem, der er på vej videre, det er virkelig vigtigt, at de har gode relationer. Og også, at de har et godt humør og går til opgaven på en god måde. Så det var vi ude at træne på et internat her, da vi måtte det igen. Og træne psykologisk sikkerhed. Træne, hvordan gør vi i praksis teaming. Og den ledende overlæge, han startede faktisk de her dage med at sige, I skal bære afdelingen igennem i al slags vejr. Og hvis I kan arbejde sammen, så er vejret ligegyldigt. Og det synes jeg egentlig rigtig fint viser det her betydningen af gode relationer, hvor vigtigt det er på en arbejdsplads. Så hvad kan du gøre som leder? Jamen, du kan jo se på, og hvordan kan vi få gang i relationerne igen? Hvordan kan vi slukke den her relationstørst? Du kan kigge på, hvordan er vores mødestruktur? Hvordan er vores fysiske muligheder eller ikke muligheder? Hvordan holder vi pauser hos os? Og så videre. Kort og godt, så handler det om at også have blik for de sådan mere sociale sider, ja, men også de følelsesmæssige sider af organisationen. Altså der, hvor at, vi anerkender, at vi er forskellige. Vi går på arbejde ikke som robotter, men mennesker med hjerter. Og reaktionerne i forhold til covid og andre svære situationer kan være forskellige. Og det at give plads og rum til det, det er også med til at styrke relationerne og styrke det, at man støtter og hjælper hinanden på arbejdspladserne. Ja. Se, Line, du snakker lidt om, at det handler egentlig både om at skabe gode relationer mellem medarbejdere og også i forhold til brugerne. Jeg kunne godt tænke mig lige at dykke ned i det med medarbejderne, fordi der er sådan et ord, der har fyldt meget de steder, hvor jeg har læst her under corona, det er det her med reboarding af medarbejdere. Yeah. Og så tænker jeg i hvert fald ofte på dem, der har været hjemsendt, at der er et klart behov. Først mit ene spørgsmål vil være, ligger det også ind under det her med relationsunderstøttelse? Yeah. Og mit andet spørgsmål er så, hvad så med dem, der har været på arbejde, altså har arbejdet de steder, hvor man ikke har kunne være hjemsendt? Er der også et arbejde der? Ja, i høj grad. Der er lige så meget behov for reboarding. Men du har helt ret. Der er meget fokus på reboarding i forhold til dem, der har været hjemsendt, og de skal til at tilbage igen og have en hverdag, hvor man ikke kan gå rundt i hyggetøj og sætte en maske over. Men også, hvad kan man sige, det jeg synes, der er kendetegnet de hjemsendte, hvis man kan sige det sådan, det er, at de virtuelle møder bliver ekstremt effektive. Så den der snak, man har hen imod at hente kaffe, eller lige hvor man møder hinanden, man har fået skåret fedtet væk. Men det, der ligger i fedtet, eller det gode der, det er jo der, hvor saften og kraften er til videndeling og kreativ problemløsning, idéer. Så der er høj grad brug for, hvad kan man sige, reboarding i forhold til det. De andre, jamen de har ikke måttet holde fysiske personalemøder sammen. De har arbejdet sammen, ja. De har set hinanden, men det har været med afstand. Nogen har man koordineret med, men der har også været dele af, hvad kan man sige, af ens kollegaer, men man faktisk ikke har haft så meget med at gøre. Andre teams, andre afdelinger, andre faggrupper måske også især. Ja, så det er vigtigt ikke at glemme dem, fordi man kan måske godt få tanken af, at de har været der, så der er intet nyt under solen, men det er der sådan set. Jeg kunne også godt tænke mig, inden vi lige sådan begynder måske at tage nogle spørgsmål, der går på tværs, så altså prøve at tænke lidt ind i, hvad er det lederne skal gøre i forhold til brugerne? Altså fordi jeg tænker, det også er et vigtigt element, det der, den der relation til brugerne. Hvad kan lederne gøre der?
helt konkret? Det kan både være til dig, og det også til dig, Lotte. Ja, fordi at vi fandt jo faktisk i vores undersøgelse i Randers Kommune, at det både er de direkte brugere, altså f.eks. de ældre, men det er også de indirekte brugere, fordi der er nogle pårørende. Og lederne har faktisk en opgave, som Line rigtig godt har beskrevet, i forhold til dem, der er ansat. Men det er ikke den eneste relationsunderstøttende opgave. Der er også mellem de ansatte og de direkte brugere, fordi der har jo også været en periode, hvor det har været vanskeligere både at vedligeholde og nyskabe relationer. Så er der relationerne faktisk mellem de direkte brugere og de indirekte. Og der synes jeg også, at ældrecentrene rigtig godt illustrerer, hvordan at det faktisk også var lederne, som fik det til at ske, det her med, at ældre, som aldrig havde været med på digitaliseringsbølgen før, lige pludselig kunne facetime og så videre med deres pårørende. Så der er også en relationsvinkel i forhold til netop direkte og indirekte brugere. Og endelig, så skal vi også huske, at de indirekte brugere jo også er borgere i forhold til at have kontakten og en god relation til medarbejderne. Fordi ellers så får man jo netop nogle af de konflikter, som kan opstå. Fordi at det er klart, at den pårørende har mest fokus på deres eget familiemedlem, mens at både ledere og medarbejdere er nødt til at have fokus også på helheden. Men hvis relationerne er der og bliver vedligeholdt, så er det i virkeligheden langt bedre at skabe værdi sammen. Fordi vi er jo ved at være en offentlig sektor, hvor vi ikke i så høj grad skaber værdi for borgerne, men hvor vi skaber værdi med borgerne. Som jo for eksempel Aarhus Kommune arbejder rigtig meget med lige nu med Aarhus Kompasset. Det understreger bare, at relationsunderstøttelse er faktisk med alle de mennesker, som man skaber resultater med og sammen med og via. Så det der med at tænke relationer i en bredere gruppe af mennesker, end bare dem, der ligesom får en lønseddel, det tænker jeg faktisk er en af de vigtige ting, som vi også kan trække frem fra vores undersøgelse. Og det er jo ikke helt nemt at gøre ligesom med en skærm som mellemmand. Man kan jo godt vedligeholde relationer, tænker jeg, på Zoom og Teams-møder. Men det der med at nyskabe relationer, der tror jeg, vi alle sammen har oplevet, at det godt kan være vanskeligere. Ja. God pointe. Også fordi, at stemninger, de smitter også. Altså, så det er egentlig at tage det alvorligt, at vi jo godt ved intuitivt som mennesker, at gode stemninger, gode relationer, det gør bare noget godt for både vores måde at arbejde på, men også for dem, vi er sat i verden for, som offentlige. Ja, og nu bevæger vi os jo sådan hen mod, at vi skal til at runde af, men jeg har lige et sidste spørgsmål til jer begge. Altså, vi startede jo et sted, hvor det handler om organisatorisk resiliens, som er noget andet og mere end robusthed. Og så snakkede vi om fire former for handlinger, som ledere kan give sig i kast med for at sikre den her organisatoriske resiliens, altså retningssætning, rammesætning, understøttelse af relationer og refleksionsfacilitering. Så vi har 3 minutter tilbage, så jeg vil lige spørge jer begge to egentlig, hvad er de vigtigste ting, som man skal tage med herfra her, hvis man er leder, og egentlig synes, at det her emne, det er interessant at gå ud og arbejde med i sin organisation? Hvis du starter, Lotte. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg tænker faktisk, at helheden mellem den har vi ikke talt så meget om, men det der med faktisk at planlægge sin bevidste ledelsesadfærd i forhold til ikke kun at fokusere på retning, og ikke kun at fokusere på relationer. Det med at bruge sin ledelsesmæssige værktøjskasse på en ny måde, hvor at man også bevidst beslutter, tager sig den tid til at have en ledelsesmæssig refleksion, bruger den viden, man både har i form af erfaring, men selvfølgelig også fra ledelsesforskning, omsætter den til handling, får den feedback, ser, hvad er det, der virker, og hvad er det, der ikke virker i min kontekst, i forhold til i virkeligheden både at kigge på retning og på rammer, på relationer og på refleksion. Så at komme hele vejen rundt for i virkeligheden at sikre, at organisationen ikke kun kommer sikkert igennem en drastisk forandring, men også bliver ved med at skabe værdi i forandringen og efter forandringen. Det tror jeg vil være det, som jeg også selv har tænkt mig at tage med fra den her krise i forhold til netop det her vidensgrundlag om organisatorisk resiliens. Ja, så tænker jeg, at man som leder flere gange kan stille sig selv det spørgsmål. Hvad er vigtigt lige nu, at jeg fokuserer på? Hvilken af de fire er, og hvordan vil jeg gøre det? Altså have et blik for dem alle sammen, men det kan godt være, der skal sættes særlig skub på noget. Nu nævnte du selv, Anders, den her reboarding-periode, ikke? Altså, der er ingen tvivl om lige nu, der er det rigtig vigtigt at understøtte relationerne. Mit bud, det er sådan det, jeg fornemmer, der kommer.
det er, at det bliver mega vigtigt med retningssætningen lige om lidt. Fordi jeg hører nogen, der har været i, hvad man siger, opgaven har været givet. Vi har fokus på noget bestemt, men jeg tror, vi er også igen ved at være lidt sultne på at dykke mere ned i sådan fagfagligheden og også retningen i forhold til den mere visionære og yngsværdige fremtid. Altså sådan det der med formål og mening, nu vi kommer på den anden side af covid. Ja, og så har man også en god grund til at opgive det der med bare at kunne sætte en vask over, når man lige har lyst til det. Fordi at man kan godt blive lidt malig, når man går derhjemme. Og vi er jo ligesom som offentlige ansatte, som offentlige ledere, sat i verden for at skabe værdi for borgerne. Mm. Og man kan sige, at man skal jo ligesom stadigvæk læne sig frem i forhold til netop op, også når det. Og det bliver man netop motiveret til, når man kan se, hvorfor er det. Mm. Så er enig i det her med vigtigheden af retningssættelse. Og fordi er der en private sektor, så gælder det her jo også, fordi jeg er helt med på, det har jo også været en drastisk forandring for rigtig mange private ansatte. Ja, så vil jeg sige, de fire er jo stadigvæk relevante, selvom at vi ikke har en drastisk forandring. Mm. Fordi at forskningen viser også, at man deler karakteristika, kan man sige, i kriser og i forhold til sådan mere hverdagsforandringer. Det har vi godt nok ikke undersøgt, må vi jo være ærlige at sige. Men det jeg kan se, det er i hvert fald de afdelinger, hvor jeg i forvejen havde været inde og træne sådan noget som huddles og sådan noget, det var det redskab, de lige kunne tage i brug med et snuptag, og det gjorde faktisk en forskel. Så træn i at have fokus på de her fire er. Tak. Nu er jeg næsten nødt til at stoppe her. Vi kunne sikkert snakke meget længere tid om det her emne. Jeg vil sige tusind tak for jeres bidrag. Nu er der gået 45 minutter, så jeg vil også sige tusind tak, fordi at I kiggede med derude bag skærmene. Og så vil jeg sige fortsat rigtig godt folkemøde til jer alle sammen. Tak for nu.